bare siger det. Fuck, hvor er Alien bare syg. Hvad du Alien-fan? Har du galt, mand? Du tager syg. Jeg ved det ikke. Der har været så fucking giftigt, du ved. Der er nogle af de der personale, der er døde. Mig og Christian, vi har taget ordentlig pirkedag i dag, ikke? Vi snakkede med Ole, havde inviteret et eller andet komiker på skolen. Det gad mig og Christian ikke være med til, du ved. Så vi daffede, ikke? Og jeg har sagt til vennerne, du ved, så tog vi en smuttur nu her ud til Fisketorvet, ikke? Med biffen, vi skal hygge os i dag ordentligt, du ved, ikke? Det trængte Christian til, det følte jeg, du ved, ikke? Et eller andet sted, fordi Christian og jeg før i tiden, du ved, ikke? Vi var lidt skæve, du ved, ikke? Forstår du, hvad jeg mener? Men nu, jeg føler, at vi er gået godt ind på livet i hinanden, du ved, ikke? Og han var svært at forstå i starten, du ved, ikke? Mig, jeg står og tænker, han snakker øst, måske jeg forstår vest, ikke? Men det er blevet ordentligt nu, du ved, ikke? Og han viser sig faktisk at være en sandelig ven, du ved, ikke? Det er sygt. Hvordan kan det være, at I ikke har cigaretter? Det er jo spillested, man skal have cigaretter her. Modtagerautomat. En gang til? Det er modtagerautomat. Nå, okay, så man spiller kun herinde? Du har heller ikke nogen løs cigaretter, selv et par stykker, du? Nej, det skal sikker? Ikke ryge. Sådan er det. Okay. Det er også fornuftigt. Lad være med at ryge. Jeg svær, vi skal have noget ordentligt mad i dag. Christian og Karim, det er et sygt team, du ved, ikke? Det er den nye spillehalse, nye upcoming Tango Cash, du ved, ikke? De vinder helt lortet, jo. De har tømt flere maskiner nu. Ham der Christian, du ved, ikke? Han har ordentligt guldfinger. Mig, før tiden, jeg troede, at han var stille og rolig. Han er ordentlig ham der, du ved, ikke? De har vundet her meget, ikke? Men der er et problem, ikke? De gider ikke rigtig dele det, du ved, ikke? Ordentligt jahudier, du ved, ikke? De kunne godt lige have delt lidt til der også andre, ikke? Fordi når vi kommer tit her, så med vinderne, ikke? Men aldrig sådan der, du ved. Vi har aldrig vundet sådan der, du ved, ikke? Så jeg har faktisk tænkt på, om det ikke ville være en god idé fra nu af at komme med Christian herinde, fordi jeg kunne betale rigtig mange gæld af på det der, du ved, ikke? Han vinder og vinder hele tiden, du ved, ikke? Så han er ordentligt syg. Det er en speciel dag, det her, du ved, ikke? Jeg havde ikke forestillet mig, at Christian ville være så sygt. Det virker som om i dag, jeg har opdaget nogle nye sider af Christian, ikke? Han er syg. Det er for vildt ellers. Lige ja? Nå, den måske snart. Du køber en ny bil. Du køber en ny bil? Ja. Hvad skal du have? Hvad er det? Hvad er BMW? La Ferrari, man. Har du garage? Men det... Jeg finder ud af at køre. Jeg ved det ikke. Jamen, tror man gennem... Opel? Ja. Karim, prøv lige at fortælle om Opel, sjo. Han skal lige vide, før han køber det der lorte spansk. Opel. Prøv lige at fortælle ham det lige. Hvad for en Opel skal du have? Hvad? Lige det. En Corsa? Kadett? Ja, en ny. Sjo, det er en lorte bil, Opel. Drengene, de tager rigtig godt imod Christian, du ved, ikke? Han er blevet en del af os, ikke? Vi har ordentligt puttet hvidløg og chili på hans mad, ikke? Normalt, det er kun de stærkeste tyrker, der kan tåle det, du ved, ikke? Men han er ordentligt syg, han æder det uden at sige arv. Det er helt vildt, du ved, ikke? Det er fedt. Og du kan også se, du ved, Karim har det rigtig godt med ham, ikke? Men jeg har tænkt over det, måske er det, fordi Karim selv, du ved, ikke? Han har en lillebror, der er mongol, ikke? Så han er bekendt med folk, der har handicap, du ved, ikke? Så hvis Christian lige pludselig begynder at savle eller et eller andet, han vil være flink nok, du ved. Tør bare en klud, bare lige tør der ikke rundt om munden på ham, du ved, ikke? Faktisk mine venner, der står her, ikke? De er sådan der, altså i mentaliteten, ikke? Hvis de for eksempel ser en som Christian, ikke? Stå ved en vejgade, han skal over vejen, ikke?
Bare stakkels Christian åbner munden, du ved ikke, så ved de, at han er handicappet, ikke? Så er de ikke blege for at tage ham i hånden og gå over vejen, du ved. Det er jo nogle fede folk, ikke? De bekymrer sig om folk, der er handicappet, ikke? Derfor jeg tror, at de faktisk tager sig rigtig godt af Christian.